En café, 20 burger og 45 minutter. E. Jespersen har valgt at stille op i en konkurrence her i Tilst TST Café, hvor han altså på 45 minutter skal spise 20 hamburger. Gør han det, så vinder han 1000 kroner. Hvad er det, der skal spise så mange? Der er nu under 5 minutter til, at konkurrencen går i gang. Hvordan har du det? Jeg har det ikke specielt godt, men ja, jeg glæder mig til udfordringen. Jeg ved med mig selv, at jeg kommer til at brække mig inden for de næste, i hvert fald times tid. Og det har jeg ikke så godt med. Men hvis jeg vinder det, så vil det være det værd. Er der noget, du tænker på, når du lige herinde mentalt skal være klar til det? Jeg tænker på min taktik. Altså, hvordan vil jeg gøre det her? Hvordan skal jeg smide alle de her burger ind i kæften? Og hvordan skal jeg lagre det i min mave? Og hvordan får jeg det hele til at gå op i en højere enhed? Det bliver sgu noget af en opgave, men jeg er klar på ligesom at tage fat i det. Det lyder rigtig godt. Ja. Jamen, velbekomme. Tak skal du have. Så siger vi 3, 2, 1, go! Der er nu gået 20 minutter af burgerkonkurrencen her i Tilst Café. Der er altså 25 minutter igen. Ege har spist han har spist omkring 10 bøffer, men hans teknik ser sådan tilsyneladende, så hans teknik ikke at spise brød før til sidst. Ege, er du okay? Han nikker. Værsgo, Ege. Det er snart slut. Ja, der er da ikke en time igen. Det er slut. Men ikke hjælp. Nej, hvad tror du? Klap. Hen. Kom så, du kan. Kom så her. Godt, Ege blev til 11 bøffer, 1 kilo kød og 100 gram kød. Hvad synes du? Jeg er tilfreds med hvad jeg har opnået i dag. Jeg kom ind til den her konkurrence og havde godt gå på mod og troede oprigtigt, at jeg kunne klare den her opgave. Det kunne jeg ikke, men jeg har gjort så godt jeg kunne. Og jeg har gjort det, som jeg egentlig ville planlægge, eller jeg har planlagt, at jeg vil gøre, hvis jeg kom i den her situation, og det var at brække mig og få det overstået og alligevel være glad for det resultat, jeg har. Kunne du finde på at stille op igen? Så skulle jeg i hvert fald træne noget mere op til den her konkurrence her, for det har jeg jo ikke rigtig gjort. Jeg har ikke taget det så seriøst, som jeg nok burde have gjort. Så det tør jeg ikke sige lige nu, men jeg har tænkt på tanken, men det kunne faktisk godt være måske, at jeg har taget slaget op igen. Indtil videre så har Ege Jespersen i hvert fald spist 11 burger, og tillykke med det. Tak skal du have.